Denne opskrift på lakseroulade er virkelig lækker og er meget nem at lave. Den passer perfekt som forret eller som aftensmad. Til opskriften skal du bruge æggehvide, æggeblomme, spinat, salt, timian, frisk ost og røget laks. Hæld æggehviderne i en skål og pisk dem helt stive. Tøs spinaten op i mikroovnen og bland det sammen med æggeblommerne, salt og timian og rør det hele godt sammen. Tilføj æggeblommemassen til æggehviderne og bland det forsigtigt sammen, så luften ikke røres ud. Læg bagepapir på en bageplade og fordel massen herpå i et jævnt lag. Sæt det herefter i ovnen i ca. 12 minutter ved 180 grader, til den er let gylden. Når dejen er kølet lidt af, fordele smøreosten og laksen på dejen. Rul til sidst det hele sammen og skær det i skiver, og værsgo, du er klar til servering. Velbekomme.